Du er i aktiv fødsel, når din livmormund den har åbnet sig en 3-4 cm, og du har regelmæssig vejr. Når du går over i den aktive del af fødslen, så kan det også godt være, at du bevæger dig over i et andet bevidsthedsniveau. Måske har du ikke rigtig overskud til, hvad der sker omkring dig, men kan kun koncentrere dig om vejrarbejdet. Måske så lukker du dig også inde i dig selv, og du har brug for ro. Du har brug for ro mens du har ved til at kunne koncentrere dig om din vejrtrækning, og så har du brug for ro i pauserne, så du kan få slappet rigtig godt af og samle kræfter til den næste vej. Det er helt normalt at få kvalme og kaste op, når vejerne bliver rigtig kraftige.